Hej alle sammen, Grisser, og velkommen tilbage til endnu en Minecraft-tutorial. Og i dag skal jeg vise jer, hvordan I kan indrette jeres huse i Minecraft. Og det er lidt svært, det er det faktisk. Det kommer jeg selvfølgelig på, hvad for et hus det er. Det her hus, vi ser her, det er et meget lille hus. Meget lille bjerghus, der er ikke så mange rundt om. At det her map, det er et meget lille map på 128x120 blocks, som jeg lavede i wallpaint lige hurtigt. Og hvis at, du har set mit tutorial på, hvad man indretter, nej ikke, hvad man importerer Minecraft maps ind i World Painter, så skulle det her gerne se meget, så skulle du gerne kunne genkende det her. Men lad os gå i gang med tutorialen. Så før vi går i gang med at bygge noget, altså gå i gang med at indrette, så vil jeg gerne lige give nogle tips til, til hvordan du kan indrette. Så det første, du nok burde gøre nogle tanker om, det er, hvor stort dit hus er. Altså det her hus, som I ser her, det er et meget lille hus, og det er ikke det tager ikke så langt til indret. Og det kommer også sådan på, altså hvis nu er et kæmpe slot, så kommer der nok til at være masser af rum. Og det er noget, som jeg ser folk, de misser. Det behøver ikke være sådan nogle særligt store hus. De har altid et rum nede for neden. Og et rum og foroven. Altså, selvfølgelig de deler op i etager. Det er selvfølgelig klart nok. Det er også okay. Men så det første etage, der er kun et rum. Det er et kæmpe stort rum. Og man kan se alle fire væg, uanset hvor man står. Og det synes jeg, det er en dårlig ting. Og anden ting, jeg vil sige, det er, at jeg ikke er den allerbedste til at indrette hus. Jeg har dog indrettet hus, og jeg har også set andre YouTubere sådan få lidt inspiration. Og så har jeg så prøvet at lige at og tage deres idéer, måske lige twist dem og lave dem om til mine egne idéer, og så synes jeg, at det faktisk ser meget godt ud. Og så vil jeg gerne give jer nogle af mine tips, og måske inspirere jer. Så, det her det er et medieval hus version 5. Hvis du er interesseret, så har jeg en tutorial på min kanal, hvordan du laver sådan en. Og jeg kan lige sætte til dag, sådan her. Lad os gå ind. Så I kan se, der er ingenting overhovedet inde i de her hus her. Det som jeg altid plejer at gøre, jeg tager lige noget oakwood og oakwood slabs. Nej, slabs, altså okay, først og fremmest guld, det er spruce wood, nu skal jeg lige gå så væk igen. Guld, det er altid spruce wood, og det har jeg aldrig gjort. Okay, godt så. Så jeg deler det her hus op i etager først, det er det første jeg gør. Det er, hvad for en etage, og hvor går guldet hen? Det kommer selvfølgelig til at se mærkeligt ud, hvis nu lige siger, at vi sætter en række planks her. Så hernede under, der kommer det til at være fint nok, for så, ja, så kan vi så se ud af vinduerne her. Men går vi så herop, så kan vi ikke se ud af vinduet, vi kan kun lige se det her hernede. Og det synes jeg, det ser lidt, det synes jeg, det er ikke realistisk. Vinduerne, de er altid sådan et godt stykke op ad gulvet. Derfor, hvis du har det samme problem med, at du har vinduerne her, så synes jeg helt tydeligt, at du skal tage slabs, og jeg tager bare spruce wood slabs her. Og så sætter jeg sådan nogle hernede. Og det gør så, at man har lidt mere at se. Så det gør faktisk allerede en lille smule, og det synes jeg, det er en rigtig god idé. Så det synes jeg også, du skal gøre. Så jeg begynder bare at putte det hele her, det laver om til slabs. Og stadigvæk, så kan man stadigvæk også se ud af vinduerne her. Det jeg mener med at dele op i rum, det er altid laver lige det her. Sådan for at dele op i rummet. Og en anden ting, som det er også en anden ting, som er også meget vigtig, når man laver indretning, det er, at man vil ikke have komme til at have sådan et rum, som der ikke er så meget indretning i. Men man vil sådan have det til at se meget tæt ud, sådan at der er mange ting. Så det er derfor, så laver alle de der stolper, og så kan vi så gå ind og lave en dør. En lille dør her, sådan her. Vi kan sætte den herfra. Og så er der allerede rum, og det er jo meget realistisk. Så synes jeg ikke, jeg ser så lidt tit, at der er folk, der sætter heller ikke døre inde i huset. Det synes jeg ikke, jeg ser så lidt tit. Men det er jo meget realistisk, at der også er døre inde i huset. Nå, men første rum. Vi kommer ind i huset her. Allerførste rum. Hvad er det, vi gør her? Det er jo selvfølgelig gangen. Det er jo selvfølgelig der, hvor man ligger alle sine ting. Så lad os lige putte en chest her. Hvis nu siger, at vi laver et lille rollespil af det, og det måske er en miner. Han kommer hjem, og han har lige nogle ting, han gerne vil smide i en kist. Jamen, så gør han det her, hvis nu er med frakken, eller... Altså, nu er det lidt svært at lave en krog. Der er en ting, man godt kan gøre, det er at tage de her... Skal vi se, trip, ikke dem her?
Jo, så kan man lave den her som en krog. Jeg ved ikke, om det kommer til at se særligt pænt ud. Men det var for at inspirere. Så ellers ud over det, så kan man måske være, at lige har måske nogle våben, han lige vil ligge. Derfor så tager jeg nogle stærs. Og jeg tager Ogul stærs. Og det er fordi, at det kommer til at se godt ud. Anden ting også, fordi når at det her det er jo dark, nej, sprucewood, det er meget mørkt, så når det her det ikke er så mørkt, så ser det meget, så man får nemmere øje på det, altså det ligner, det er bare godt, synes jeg. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det. Så kan han lægge sin våben her med måske sin pickaxe, eller har han en anden, han måske skal craft, så kan han lægge det her, men så er det så, at der kommer så et hul herover. Det kan selvfølgelig være til jakken. Ja, det er selvfølgelig klamrigt. Men hvis du siger, at den her ikke var her. Den her ikke var der. Så har jeg så altså lagt kisten herover. Så kan jeg så til gengæld lægge trykbaren her. Ja, det gør vi. Og så er der så det her rum, sådan et ordentligt stykke her. Og det er jo selvfølgelig måske, i virkeligheden så er der, så skal der også være plads, så man kan gå rundt. Men i Minecraft, så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at der var bare lidt mere at se på. Og hvis man ikke vil have alt for mange ting i sit hus, der er hele blocks, som gør, at man ikke kan bevæge sig rundt, så kan man bare sætte nogle, det hedder nogle paintings. Skal vi finde rigtig gode. Ja. Og det kan vi jo gøre her. Skal vi se. Meget ganske mindre billede. Så lige finder det godt et. Ja, det er fint. Jeg ved ikke, hvorfor det ser sådan der ud. Nok fordi jeg shaders på. Nå. Når jeg så har fået dekoreret det her lidt op, og det ser måske lidt pænere ud, så kan vi sige, okay, så vil vi være færdige. Så kan vi gå ovenpå. Nej, ikke ovenpå, næste rum. Og det her, det er sådan, hvad er det så, vi laver i næste rum? Det kan være køkkenet. Det kan være køkkenet. Så vi laver lige det her bordtræ igen, hvor vi sætter slabs her. Nej, stas. Vi kan faktisk sætte den lige her. Så det er så her, hvor man dekorerer maden. Og vi kan lige have en furnace. Og den her, lige sætte her. Og vi skal måske lige have et crafting table. Jeg ved ikke helt, om det er noget, man gør i køkkenet. Men nu er der jo ikke så meget plads i huset, så det kan vi godt tillade os. Sådan der. Og fordi at der næsten ikke er noget plads til at komme ovenpå, så vil jeg lige lave en stige, der går op til en etage. Det er måske ikke vildt realistisk i virkeligheden, men ja, vi kan ikke rigtig lave en trap her. Det kommer til at tage for meget plads, og så meget plads har vi ikke. Yep. Så vi har vores crafting table. Vi kan lige putte en torch ovenpå her. Sådan der. Og hvis du egentlig er interesseret i, hvordan jeg kan placere en torch om på de her ting, uden at gå ind i dem, det er bare at holde shift nede, og så klik. Så. Men jeg vil kun gøre det her på min crafting table. Så kan vi, nu når vi har nogle ting, så kan vi lige tage en kiste med. Lige sætte en kiste med her. Der kommer selvfølgelig ikke til at være særlig meget plads, men det vil vi heller ikke have. Så der er en kiste, man måske kan putte noget mad i. Og jeg ved ikke, om den her crafting table, jeg ved ikke, om det her crafting table skal være her. Hvad tror jeg ikke, vi gør? Den her chest, der står herovre. Så kan vi lave crafting table herop. Men før vi lige går derop, så kan vi lige tage nogle flere paintings. Sådan der. Flere paintings, så vi kan lige sætte nogle her. Eller lige her. Sådan der. Det kunne være med nogle knive. Ja. Altså, de her paintings, det er jo kun til Conquest Texture Packet. Eller Legacy Texture Packet. Og det er de samme billeder. Og jeg synes, den er rigtig fin. Så. Ja. Så kan vi gå om på. Virkelig, men der er ellers noget, vi mangler. Og vi kan lige sætte nogle torches rundt omkring. Så kan vi så sætte. Jeg har allerede nogle torches. Nå. Og det er hvad vi gør. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde en torch om på den her furnace. Så sætter vi en torch her. Så kan vi så lige lave det, finde den her, de her kniv her. Ja. Sådan der. Og grunden til, at vi også sætter torches, er det fordi, det kommer også til at se pænt ud udenfra. Så kan vi gå ovenpå. Nu mener jeg ikke, at der er mere, vi kan gøre hernede. Jo, der er selvfølgelig noget, vi kan gøre hernede, men nu siger vi det. Så nu kommer der et problem her.
Og det problem er, at nu det her, det er slaps. Så hvis vi nu siger, at vi lige tager en chest, og vi sætter en chest her, så kommer den til at flyde i jorden, eller den kommer til at svæve i luften. Og det vil ikke se særlig pænt ud. Så det vi gør først, vi lige fjerne det her. Og så kan vi lige lave nogle woods herop. Og der har vi lige woods her. Yes. Og så kan vi lige lave en slap ovenpå her. Så vil vi tage en dør. Og igen, det her det er bare for inspiration. Og jeg synes, vi skal sætte den her. Så når vi ser den herfra, så ser rummet større ud. Ja. Det gør vi. Tja. Ja, det er fint. Ja. Hvad er så det her rum til? Hvad kan det være? Det kan måske være... Altså, det her ting med, det skal være soveværelset. Det kan vi faktisk gå i gang med først. Ja, lad os gå i gang med soveværelset først. Og ja, nu kommer det selvfølgelig til at være lidt svært, fordi de her vinduer, de kommer jo til at være lidt... lidt i vejen. Fordi hvis vi nu siger, at vi vælger at lave vinduer herop. Og det her laver vi så til wool. Jamen, vi kan lige se, hvad det resulterer. Og det resulterer altså i, at det her det kommer til at se meget mærkeligt ud. Men det kommer så til at... Oh, fuck. Jeg tager så lige shit og sag. Simpelthen så irriterende. Det resulterer i, at det her det kommer til at se lidt mærkeligt ud. Og det ved jeg ikke, om det kommer til at være særlig godt. En ting, som jeg vil dog sige, det er, at man kan faktisk godt sætte vinduet herop, men de her wools, det synes jeg ikke, det vil passe særlig godt ind. Derfor, hvad så vi gør, så tager vi bare nogle planks. Og jeg ved, hvad vi gør. Får en idé. Vi tager lige nogle oak stairs. Sådan her. Og så sætter vi dem så her. Så det sådan giver lidt flere detaljer. Så hvis vi nu går herop igen. Nu kan vi lige sætte latter her. Nå, det er stærs. Nå, det går nok. Så betyder det så, at den her, det her vindue her, det kan man tydeligt se ud af. Eller hvis vi nu går herop, så kan vi så lige tage og putte slaps ind her. Og det betyder nu, at det her kan vi se ud af rigtig tydeligt. Ingen problemer, men det her kommer til at være et problem. Så hvis det var mig, kan jeg lige gå herud. Hvis det var mig, så havde jeg simpelthen bare sat, fyldt det her ud. Så det er simpelthen ikke gadet. Så fylder vi bare det her vindue ud, og det synes jeg egentlig også, vi skal gøre her. Så vi går lige op igen. Og nu kan vi så godt lave slaps. What? Sådan der. Og nu kan vi så se ud af vinduet her. Og ja, det var så det. Så vi går herop. Og se ud af vinduet her, og se ud af vinduet her. Det ser pænt ud. Og den her kan vi lige putte med. Så nu kan vi godt gå i gang med at lave det her rum her. Så det jeg tænker, det kan være et eller andet, arbejdsplads, hvor man sidder og laver crafting. Eller det kan være en bookshelf, sådan et lille laboratorium, man kan sidde og lave potions. Så jeg tænker, vi lige laver en bookshelves, og så laver vi lige et enchanting table her. Og så kan vi så lige have, sjov, jeg ved ikke, om vi kan putte noget her, vi kan lige putte et billede her. Sådan der. Ja, det er fint. Og så her, der kan vi så gå lidt hernede igen, og tage den her, det her stairs, og sætte en her, og sætte en her. Yes. Så der kommer jeg selvfølgelig ikke til at være særlig meget plads. Eller, det kan vi egentlig også gøre. Vi kan tage en slap. Ubud slap. Yep. Sæt den her. Og så derefter kan vi så gå ned. Og lige finde en kiste. Og den kan vi så sætte her. Yep. En ting, som jeg også godt kan lide at gøre. Det er lige at sætte nogle planter rundt omkring i nogle potter. Så vi sætter lige nogle tulipaner her. Bum bum. Vi kan lige gå ned og lige nogle ganske få blomster, det er vist det pænt ud. Så vi sætter lige en her. Sådan der. Og her. Ja. Altså,
Ja, hvis nu virkelig vil gøre noget ud af det her hus, så har jeg nok ikke taget de samme slags tulipaner. Eller blomster for den selv skyld. Så. Men nu ser det pænt ud. Vi skal lige have en torch. Dem der lige. Torch, den kan vi sætte her. Og så går vi så ind i soveværelset. Nu kan lige gå ind. Og så skal vi lige have en seng. Og vi kan lige... Jeg tror, det her hus, det er kun til én person. Så vi sætter en seng her. Og vi kan lige tage en fence. Og en pressure plate. Altså man kan også bruge... hvad det hedder, bruge pistons. Men siden at det her det er på anden etage, så vil det se mærkeligt ud nedenunder. Så vi laver bare den gode gammeldags fence pressure plate. Og så kan vi lige have en kiste. En kiste mere. Til at måske have sit personlige tøj i. Jeg sætter det her. Ja. Vi kan lige fylde det her ud, for det får vi egentlig ikke brug for. Og det her får vi det egentlig heller ikke brug for. Vi skal selvfølgelig have noget lys. Det er jo klart. Så kan vi lige putte... Nej, kan vi ikke. Put den på her. Og vi skal selvfølgelig lige have nogle billeder. Men vi skal ikke engang have nogle billeder her på. Billeder. Vi kan lave et billede her, og vi kan lave et billede her. Ej, vi skal have sådan. Det her billede, det ser pænt ud. Og vi kan godt have et par billeder. Så er det altså. Vi skal lige have et langt. Det er billedet fint nok. Og ja. Så en ting, som også er meget vigtigt, når man sådan er færdig med at indrette, det er lige at gå det igennem igen og se, om alle tingene, de rent faktisk er sat i, som det skal være. Og det jeg mener med det, er, hvis jeg nu, det her hus, det er jo så indrettet, som det til kun at være designet til én person bor i det her hus. Så hvis jeg nu siger, at jeg kommer herfra, jeg har lige sejlet i en båd her, og jeg kommer, og jeg vil gå op i mit hus igen, og jeg har en masse ting med. Og det kan være, hvad kan det være, jeg har været med mine, og jeg vil rigtig gerne have det ned og jeg vil gerne putte din kiste. Så det jeg gør, det er at putte det i den her kiste her. Hvorfor? Fordi den her kiste, det er til mad. Den her kiste, det er sådan noget til potions og til blomster og sådan noget. Og den her kiste, det er sådan noget til tøj og armor og sådan noget. Og det er jo meget... Det gør man jo også rigtig vildt. Man putter ikke alt muligt random i en kiste. Så ja. Så er jeg sulten, og jeg vil gå ind i køkkenet og lave noget mad. Men jeg mangler noget i stedet at sidde. Der var en fejl. Vi har ikke noget bord. Vi har ikke noget sted at spise. Så det kommer selvfølgelig til at være meget svært. Hvad mindre vi selvfølgelig lige fjerner et eller andet. Er virkelig, hvad det kan være. Fordi hvis vi nu siger, at vi har en tallerken med mad på, så gider vi ikke at gå op ad en stige for at spise det. Det kommer til at være meget upraktisk. Så det er nok det hernede, det skal være. Og det kommer selvfølgelig til at være meget svært. En ting, som der måske vil være mærkeligt, det er at gå et andet sted, altså gå ud i gangen og spise det. Det ved jeg ikke, om det er der måske nogle steder, man gør det. Men det er meget naturligt, at man spiser det i hvert fald. Tæt på køkkenet. Enten i køkkenet eller tæt på køkkenet. Så ja. Der er en fejl her, som vi... Hvad glor du på? det er selvfølgelig en fejl, som vi selvfølgelig ikke rigtig kan gøre noget ved, fordi der er så meget lidt plads. Så går vi her ovenpå. Nu vil jeg kunne godt tænke mig at sidde og læse en bog, så kan vi finde en bog her. Og jeg kunne måske godt tænke mig at enchant mit våben eller min armor. Og så kan jeg så gå herind, når jeg er færdig med det, og så kan jeg tage en lur. Og så kan jeg lige lægge mit tøj her i, og så måske, jeg ved ikke, måske et eller andet, jeg altid har på lommen, det kan det ikke her. Altså, nu er det jo selvfølgelig ikke moderne, men hvis det nu var et moderne hus, så kan vi måske lægge bilnøglerne her, eller mobilen. Men nu er det sådan et roll, sådan et gammelt hus, sådan et medieval hus. Så ja, en anden ting, som jeg kan gøre, og det er lidt svært, når det er, hvis du ikke bruger John Smith's enten Legacy eller Conquest Texture Packet, så er der nemlig sådan et billede her, der ligner en dørklokke, eller sådan en, ja sådan her, hvor man sådan hammer på. Den synes jeg, den er rigtig pæn. Men hvis du ikke har sådan en, hvis du ikke bruger de her texture pack, så kan du bare bruge den hjerne knap. Det tror jeg også, det virker. Jeg mener faktisk ikke, at jeg har lavet
har andet, jeg vil sådan vise jer. I kan selvfølgelig, som I kan se her, så har jeg nogle dyr her rundt omkring. Og det er jo selvfølgelig så, at jeg kan have noget og få noget at spise, for eksempel. Og der, nu ved jeg kun, der er kun to, så det er måske ikke særlig meget. Men ja, det tror jeg, at det vil være et meget realistisk hus, hvor der er mange ting i. Og der er mange detaljer inde i huset selv. Inde i huset er der mange ting. Så, ja. Altså billederne, det gør også en pæn del. Det fylder sådan den der plane væg ud lidt. Så. Men ja, jeg tror ikke, jeg har mere, jeg vil vise jer i dag. Jeg håber, I kunne... håber, I blev inspireret lidt til at måske gå i gang med at indrette jeres hus selv. Så det er rigtig realistisk ud. Og så, ja, så siger jeg bare tak, fordi I så med. Jeg er Christusen, og vi ses på næste video. Husk like og subscribe, hvis du lige min video. Det vil mig rigtig meget. Jeg vil sætte pris på den. Stor pris på det. Og ja, kan I have det godt. Hej hej.